Projekt Madro går ud på at indføre grundlæggende sygepleje i en travl og hektisk hverdag på et hospital. Og grundlæggende sygepleje betyder, at vi gerne vil indføre madro, sådan så vores patienter kan spise uden afbrydelser og i fred og ro. Måltid er en rigtig vigtig del af de neurologiske patienters pleje og behandling, og vi ved, at 80% af neurologiske patienter de har spisevanskeligheder. Og det kan fx være at genkende gaflen, de kan have problemer med, eller at få maden ført op til munden. Det vi helt konkret har gjort på afdelingen er, at vi har givet alt plejepersonale på afdelingen noget undervisning i grundlæggende sygepleje og æstetik omkring måltidet. Og derefter har de fået udleveret en måltidsinstruks, hvor der ligesom er 3 faser. Vi har haft fokus på forberedelsen til måltidet, og så er der selve måltidet. Og sidste fase går ud på at dokumentere, hvad har patienterne spist, og ikke mindst, hvordan har de spist. Så er der et kvarter til vi har madro, så hvis nogen har brug for at komme tur på toilettet, så er det nu. Vi spiser 11:30. Helt konkret sker der det i fase 1, at vi ringer med en klokke et kvarter før måltidet for at sende et signal både til os selv, men også til tværfaglige samarbejdspartnere, at nu er der snart mad. Så har personalet et kvarter til at forberede måltidet, det vil sige tømme skraldespanden, luft ud. Spørg patienterne, hvad har du lyst til i dag? Se, hvad er der på menuen? Gør alle de her grundlæggende ting, som gør, at der kommer et appetitligt miljø og en god stemning omkring måltidet. Pak sennep med sennepsovs, kartofler, bagte rødbeder med peberrod. Ja, en af de ting, vi jo skal huske, det er netop at få lukket dørene til badeværelserne. Ja, vognen som denne her, den skal vi også have fjernet. Så er vi klar til mad. Det gik op for os, at vores patienter havde faktisk rigtig svært ved at gennemskue, hvad det var, der var på menuen. Så som en del af forberedelsen lavede vi nogle menukort på bordene, hvor vi skrev det her dagens menu både til middag og aften, i håbet om, at de allerede fra morgenstunden kunne gøre sig tanker om, hvad de ville have at spise. Fase 2 går ud på, at vi under måltidet sørger for, at al ikke-akut aktivitet stoppes. Det gør vi simpelthen ved at sætte nogle skilte op på afdelingen, hvor der står madro fra kl. 11:30 til kl. 12. Her der beder vi netop tværfagligt personale eller andre besøgende på afdelingen om at enten deltage i måltidet, eller også vente med at besøge dem, der spiser. Jamen, vi fandt ud af, efter at have interviewet en del patienter, at madro er ikke det eneste, der udgør en rigtig positiv oplevelse. Så derfor har vi også haft fokus på rum. Og det har vi helt konkret haft ved, at vi har købt nogle dækservietter til vores bakker. Vi har gjort meget ud af at pynte bakkerne med små kander med saft eller servietter eller pynte maden. Og det har været en del af at forberede rummet, kan man sige, til at blive appetitligt og have en hyggelig atmosfære. Tredje fase er selve dokumentationsdelen. Der går vi op i at skrive, hvad patienterne har spist, men også hvordan de har spist. Det kan også være, hvis nogle patienter har haft specielle vaner eller behov, som kan være nødvendige at skrive ned til den næste i vagten, således man kan videreføre de gode handlinger omkring måltidet. Vi har kunnet se, at det kan lykkes at indføre madro på en afdeling. Det kan lykkes. Og sådan noget som æstetik, som f.eks. at sætte servietter på bakkerne eller menukort på bordene og sørge for, at skraldespandene er tømt. Helt almindelige, basale ting faktisk har en betydning for oplevelsen af et godt måltid, når man er indlagt. For mig der har det været en god ting at se, at patienterne faktisk sætter pris på den ro, vi skaber for dem. De spiser noget mere og kan sidde og få en lille hyggelig snak, også med de øvrige, der er på stuen, om, ja, i dag der skal vi have det og det. Så jeg oplever, at de faktisk spiser lidt mere, end de gjorde før. Og jeg som personale får også mulighed for at få lidt ro i mit hoved, imens at det her det sker. Der var en af patienterne, der sagde det rigtig godt. Hun sagde, at det havde været enormt rart at prøve at få madro. For det var ligesom at blive pakket ind i et vakuum af ro, og at det hele sænkede sig, og hun fik tid til ligesom at tænke over, hvad der var blevet sagt til hende i løbet af formiddagen. Og det er et virkelig vigtigt budskab, fordi kan vi gøre sådan, at vores patienter får et rum til at tænke over nogle af de budskaber, vi giver dem, er vi nået langt.